Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. Velkommen til Spørg direkte om EU. Jeg hedder Christian Juhl. Jeg sidder i Folketinget for Enhedslisten, og jeg er også kandidat for Folkebevægelsen til EU-valget i maj. Jeg svarer gerne på alle de spørgsmål, I kan finde på at stille den næste tre kvarter, så start blot nu. Det første spørgsmål, det er, hvad er din indstilling til folkeafstemninger i EU-spørgsmål? Ja, det er meget enkelt. Jeg synes, det er en god idé, at vi spørger befolkningen hver gang, vi skal afgive suverænitet til for eksempel EU. Det har vi jo gjort om retsspørgsmålene, det har vi gjort om ØMU'en, det har vi også gjort om forsvarsforbeholdet, og det har vi gjort omkring alle de store traktater, som EU har gerne vil indføre. Og ofte har danskerne været kritiske, nogle gange har de sagt ja. Og jeg synes, det er en rigtig god tradition, vi har, at i de spørgsmål, hvor vi sender suverænitet ned til EU, der spørger vi befolkningen først. Ture, han spørger os, hvordan får vi et mere åbent Europa uden EU? Det gør vi ved, at landene samarbejder tættere om de væsentligste spørgsmål, der går over grænserne. Der er masser af spørgsmål, som vi ikke selv kan klare, som et lille land, eller som de andre lidt større lande selv kan klare. For eksempel hele klimaområdet, der er vi nødt til at arbejde tæt sammen og prøve at aftale, hvordan vi tager hensyn til den klode, vi bor på. For eksempel omkring flygtningespørgsmål. Et land kan ikke klare, når der kommer så mange flygtninge, som det gjorde i 2015. Men også når for eksempel Grækenland er i økonomisk krise, så er vi nødt til at prøve at snakke sammen og hjælpe hinanden i Europa. Og det gør vi bedst ved, at selvstændige lande arbejder sammen, efter min mening. Vi skal ikke isolere os, men vi skal også have respekt for, at forskellige lande har forskellige synspunkter, og at befolkningerne gerne vil høre os. Det er en rigtig god måde at arbejde sammen på i Europa. Men tak for spørgsmålet, Ture. Så er der et spørgsmål her. Hvilke problemer ser du som det største i Europa og i verden? I øjeblikket er der to store problemer. Det ene problem er klimaspørgsmålene, og der har FN jo prøvet at stikke nogle verdensmål ud. Der er 17 verdensmål, som vi skal nå inden 2030. For eksempel bekæmpelse af fattigdom, sørge for, at alle får en ordentlig uddannelse osv. Og det går egentlig ret godt, når vi hjælpes af på den måde. Det andet store spørgsmål, det er, at der i øjeblikket er 60 millioner flygtninge i verden på grund af krig, sygdom, kriser og sult. De fleste af de flygtninge, de opholder sig i nærområderne eller i de lande, hvor der er krig. En cirka 10-15% af dem prøver at komme til lande, hvor der er bedre økonomiske forhold, for eksempel de europæiske lande. Og hvis vi nu alle lande tog det alvorligt og sagde, at det vil vi gerne hjælpe med, ja, så kunne vi faktisk i Europa sagtens klare at tage imod den lille gruppe af flygtninge, som gerne vil til Europa. Det er der rigtig mange lande, der ikke vil, for eksempel Danmark, som bare låser grænserne af. Og der synes jeg, det er meget, meget bedre at arbejde på tværs af grænserne og finde en løsning på den måde. Så det er de to problemer, jeg ser som de største i verden i øjeblikket, og i Europa for den sags skyld. Natasha, hun har stillet mig et spørgsmål. Hvem stiller du op for til EP-valget i 2019? Folkebevægelsen mod EU eller Enhedslisten? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Jeg har siden 1974 været medlem af Folkebevægelsen mod EU, og synes, det er en rigtig god bevægelse, for der kan vi på tværs af partierne protestere og være kritisk over for EU. Så derfor har jeg valgt, at jeg til maj stiller op for Folkebevægelsen mod EU. Mit eget parti, Enhedslisten, stiller også ind op, og vi har aftalt indbyrdes, at vi i Enhedslisten støtter begge lister praktisk, når nu valgkampen kommer i gang. Det er fordi, det er første gang, at Enhedslisten stiller op. Vi har indtil nu støttet Folkebevægelsen, og tidligere, da der var noget, der hed Junibevægelsen, der støttede vi både Folkebevægelsen og Junibevægelsen, fordi vi syntes, vi skulle samle EU-modstanden så godt vi kunne.
I øjeblikket kommer der så til at være to lister, nemlig Enhedslisten og Folkebevægelsen mod EU. Det bliver spændende, hvordan vi kommer til at klare os i den valgkamp. Vi har valgt at slå vores stemmer sammen, det vil sige Folkebevægelsens stemmer og Enhedslistens stemmer, de bliver slået sammen, og hvis der er til to, ja, så får vi jo heldigvis en hver i EU-parlamentet. Hvis det er sådan, at der kun er til en, så vil det være den liste, der får flest stemmer, der så får puljen af stemmer. Det er for ikke at spilde nogle af de EU-kritiske stemmer, at vi har valgt at lave den aftale. Så er der kommet en sms. Du og Folkebevægelsen mod EU går ind for en udmeldelse af EU. Mener I det seriøst, når vi kan se, hvordan det går i England? Vi har sagt, at det vil være rigtig, rigtig godt for Danmark, hvis vi bliver udmeldt af EU. Det mener både Folkebevægelsen og mit parti, Enhedslisten. Fordi at der er så mange bindinger og så mange begrænsninger i, hvor langt vi kan gå, for eksempel i klimaspørgsmål, at det vil være meget bedre at stå fri om. Så det mener vi seriøst. I Storbritannien har der været problemer efter deres udmeldelse, eller deres beslutning om udmeldelse, fordi de er jo ikke udmeldt endnu. Og det vil der sandsynligvis også være, hvis danskerne en dag melder sig ud af EU. Fordi der er handelsaftaler, der er andre aftaler omkring, hvordan borgere kan rejse imellem forskellige lande, der skal på plads. Og EU har været så uklog, at da organisationen eller samarbejdet blev lavet, ja, der har man ikke aftalt, hvordan melder man sig ud. De politikere, der har dannet EU gennem tiden, de har troet, at der blev man for altid. Der var ikke ret mange, der kunne forestille sig, at Storbritannien kunne finde på at melde sig ud af EU. Derfor opstår der jo en masse problemer nu. Hvordan skal de forhandles? Og i starten, der var det rigtig ubehageligt at se, at nogle af landene, der bliver i EU, de synes, det skulle være så dyrt og besværligt for Storbritannien som overhovedet muligt. Det var jo ikke en ordentlig måde at gøre det på. Og da de så finder ud af, at vi skal også bagefter kunne samarbejde med Storbritannien, uanset de ikke er medlem af EU, ja, så begyndte man at blive pragmatisk, og nu ser det ud til, at man har fået en aftale. Det bliver spændende, hvad briterne siger til den aftale, og om de holder fast i, at de vil ud af EU. I Danmark bliver vi også nødt til, hvis vi vil melde os ud af EU, at have en grundig diskussion om, hvad er alternativet, hvordan kan vi klare os på de forskellige områder. Jamen, jeg er helt, helt overbevist om, at det vil være en stor fordel for Danmark på rigtig mange områder. Verden er jo, som mange ved, større end EU, og der er mange, mange flere at samarbejde med uden for EU, end der er inde i EU. Og det vil Danmark, som et lille, men meget innovativt og meget aktivt land, sagtens kunne klare sig i den situation. Man kan se på for eksempel på Norge, som ikke er medlem af EU, og som klarer sig enormt godt. Og der vil jeg tro, vi kunne lære noget af den måde, Norge har grebet det på. Så derfor ja, vi mener det alvorligt, når vi siger, at vi er ude af EU. Der er en, der spørger, hvorfor vil du ikke forsøge at ændre EU frem for at satse på en udmelding? Jamen det vil jeg samme også. Jeg vil gøre begge dele. Jeg vil både stille op til EU-parlamentet og være kritisk over for de ting, der ikke fungerer, men jeg vil som end også være positiv over for de ting, der er en fordel for Danmark og danskerne. Det er den måde, Folkebevægelsen har arbejdet på i alle årene. Vi har været en kritisk stemme i EU-parlamentet, men vi har hele tiden sagt, at vi tror stadigvæk på, at det vil være en fordel, både demokratisk, men også økonomisk og politisk, at stå udenfor. Så vi går på to ben. Et kritisk ben inde i EU, hvor vi prøver at lave om, og der kan jeg fortælle jer, at et af de spørgsmål, som for eksempel mange har kritiseret i EU, det er bureaukratiet og den manglende budgetkontrol. Igennem årene der er det faktisk lykkedes at få ændret på de betingelser, sådan der ikke er så meget fusk og snyd med EU-midler, som der har været tidligere. Sådan der faktisk er mere kontrol med pengene i EU. Det er blandt andet Folkebevægelsens fortjeneste og de politikere, der har siddet dernede på skift igennem årene. Og det vil sige, at det kan godt lade sig gøre, både at være kritisk intern, og så samtidig med ønsker at komme ud af EU.
Og Camilla, hun spørger, hvorfor et konkret bud har Enhedslisten på en mere grøn omstilling? Det er ikke nok med et konkret bud til den omfattende dagsorden, fordi det drejer sig om både luftkvalitet, livet i havene, landbruget, den måde, vi forbruger på, den måde, vi tager os af vores affald på. Og det betyder, at vi på rigtig, rigtig mange måder skal fuldstændig lægge vores livsstil om. Det betyder også, at politikerne skal prøve at lave en politik, hvor vi netop kan sikre en grøn omstilling. Men det er både noget, vi hver for sig skal gøre, noget kommunerne skal gøre, og noget, vi skal gøre i Folketinget. EU kan også godt spille en væsentlig rolle, men EU er begrænset af, at de først og fremmest skal tage hensyn til markedet, det vil sige, det er en handelsorganisation som allervigtigste princip i EU, og det vil sige, hensyn til klima og mennesker bliver altid underordnet hensyn til handel og produktion. Og derfor er EU ikke rigtig indrettet til at lave den grønne omstilling. Jeg er dog ikke i tvivl om, at de kan tage nogle initiativer, og at landene faktisk kan bruge det til at udveksle erfaringer. Men den store indsats, den kommer til at ske i parlamenterne og i byrådene og hjemme hos den enkelte i de næste år, hvis vi skal prøve at leve op til klimamålene ned fra Paris, som jo i 2015 blev stukket ud over landene, de tilsluttede sig og sagde, at vi skal gøre det her bedre, vi skal redde kloden klimamæssigt og miljømæssigt, hvis vi overhovedet kan. Og det ser det ud til, at vi kan. Endnu en sms, der står, hvilken europæisk politiker er du inspireret af? Jeg har ikke sådan nogle europæiske helte, jeg er inspireret af. Jeg er inspireret af det demokrati, der udviklede sig op igennem 1800-tallet, startende med den franske revolution, og hvor man begyndte langsomt at give befolkningerne ret til at blande sig. Før var der jo kejser og konger og andre store mænd, som alene bestemte over landene. I Danmark, der blev vi også påvirket af den udvikling, og i 1849 fik vi vores første grundlov, og der skulle man være mand over 35 år, aldrig have set i fængsel, eje sit eget hus og ikke måtte skylde nogen penge. Så havde man ret til at stemme. Det var der cirka 18% af danskerne, der havde ret til dengang. Men langsomt har vi heldigvis ændret på grundloven, sådan at kvinder har stemmeret, og også folk, der ikke ejer deres eget hus, og også folk, der er yngre end 35 år. Så på den måde, der vil jeg sige, det er mere de folkelige bevægelser, der har lagt ryg til at presse magthaverne op igennem tiden, jeg har respekt for. Og jeg synes, vi skal udråbe som de europæiske helte, for det er dem, der har sikret, at vi har en række demokratier, hvor vi har nogle rettigheder. Jeg synes dog stadigvæk, at vi kunne få nogle flere demokratiske rettigheder. Men sådan har jeg det med, hvem der er min helte. Og så er der en sms. Hvad er min indstilling til frihandelsaftaler, blev der spurgt. Jeg er ikke vildt tilhænger af frihandel, fordi frihandel det er et spørgsmål om, at firmaerne de først og fremmest får nogle rettigheder, og der glemmer man ofte miljøet og forbrugerne. Men jeg vil gerne have fri og fair handel, og gerne i nogle aftaler. Der er dog sket en forbedring, fordi der er rigtig, rigtig mange, der har protesteret over de frihandelsaftaler, som EU har lavet. Et eksempel er frihandelsaftalen med Colombia. Der er et socialt kapitel, hvor der står, at man skal respektere arbejderrettigheder, det vil sige arbejders ret til at organisere sig, til at have en overenskomst med sin arbejdsgiver, og man skal respektere menneskerettigheder. Hvis ikke for eksempel Colombia gør det, så har EU ret til at ophæve den handelsaftale. Selvom at der siden fredsaftalen mellem regeringen og FARC i Colombia er slået omkring 150 mennesker ihjel på 2-3 år, ja, så har EU ikke reageret over for Colombia og sagt, det duer ikke. De har fortsat handlen, de har sandsynligvis haft et par små møder med den colombianske regering, men regeringen gør ikke noget for at stoppe overgrebene, de altså menneskerettighedsovergrebene, men også morderne på fagforeningsledere og på sociale ledere og på ledere af bondebevægelsen. Og det mener jeg, det er problematisk, fordi det betyder, at vi har en masse fine ord i handelsaftalen,
som ikke bliver realiseret. Det vigtigste er, at virksomhederne kan handle og tjene penge. Og det er jeg ikke tilfreds med. Så jeg har en dobbeltholdning til frihandelsaftaler. Jeg synes ikke, de bliver håndhævet skrapt nok. Og hvis de skal fungere, så skal vi have skrappere håndhævelser over for de, der bryder sociale hensyn og menneskerettigheder. Torben, du spørger, både Dansk Folkeparti, Enhedslisten og Folkevæsen er imod EU. Vil du samarbejde med Dansk Folkeparti i Bruxelles for at formindske EU? Du tænker nok på EU's indflydelse. Og jeg vil samarbejde med alle, der vil mindske EU's indflydelse på de områder, hvor de bedst ligger i landene. Jeg har ikke nogen fine fornemmelser i den retning. Eller som jeg har sagt i Folketinget, jeg vil arbejde sammen med fanden selv, bare vi kan få arbejde til dem, der mangler arbejde, for eksempel i Danmark. Jeg er meget uenig med Dansk Folkepartis holdning til, hvorfor vi skal ud af EU. Fordi de har en meget nationalistisk holdning. De synes, at det hele fungerer bedst i Danmark. Det er jeg ikke enig i. Jeg er tilhænger af et stærkt europæisk samarbejde, og dermed også et stærkt internationalt samarbejde. Jeg er meget varm tilhænger af FN for eksempel, nordisk samarbejde. Jeg synes bare ikke, at EU er indrettet ordentligt til, at den tager hensyn til mennesker og miljø, men kun tager hensyn til markedet. Det er derfor, jeg synes, at EU er et meget dårligt instrument, når vi skal arbejde sammen i Europa. Derfor vil jeg gerne have grundlæggende lavet EU om, eller også lavet en ny konstruktion, hvor hensyn til mennesker, hensyn til miljø, kommer meget, meget frem, mere frem i fokus. Og så et spørgsmål, som ikke har så meget med EU at gøre, men det tager vi alligevel. Går Enhedslisten stadig ind for en væbnet revolution? Det er et mærkeligt spørgsmål, fordi vi har aldrig gået ind for en væbnet revolution. Vi går ind for en revolution i den forstand, at vi går ind for en grundlæggende ændring af vores samfund, hvor mennesker får mere, og skal have sagt, og hvor penge får mindre, skal have sagt. Det er heldigvis mange andre, der bruger ordet revolution. Det er andre partier, for eksempel Alternativet, har kaldt det en venlig revolution. Altså, jeg ved ikke, man kan jo godt, hvis man laver grundlæggende om på samfundet, være i en situation, hvor man så kommer til at yde mere til fællesskabet, end man har gjort indtil nu, for eksempel de rigeste. Og derfor kan man jo godt sige, at det er ikke så venligt over for dem. Men vi har tænkt os at lave om på det i den takt, som der er opbakning til det i befolkningen, og som vi får flertal for det i Folketinget. Vi har ingen idé om at lave kup eller på anden måde være udemokratisk i vores måde at arbejde på. For Enhedslisten er det vigtigt, at der er overensstemmelse mellem teori og den praksis, vi udøver i det daglige. Og det betyder, at alle de her ting skal foregå på demokratisk vis, og det vil sige, at der skal være et stort flertal i befolkningen for, at vi grundlæggende laver om, for eksempel på ejendomsretten, eller laver en fællesbank i stedet for de private banker, der i øjeblikket chakrer med vores penge. Eller at vi laver meget grundlæggende om på klimaet. Det skal der også være et flertal i Folketinget for, at vi kan lave om på. Hvis EU var en socialistisk sammenslutning, ville du så gå ind for Europas forenede stater? Nej, det ville jeg ikke. Og jeg kan slet ikke forestille mig, at EU skulle være en socialistisk sammenslutning. Vi skal have et samarbejde mellem landene. Jeg ser en fordel i nationalstaterne, hvor vi kan samles om de fleste af vores ting, som skal diskuteres og besluttes demokratisk. Alt det, der berører vores liv i hverdagen, der er det godt, at de er i en overskuelig enhed. Og der er Danmark jo en dejlig, lille og overskuelig enhed. Og jeg synes, demokrati fungerer bedst tættest muligt på borgerne, og derfor skal vi ikke opbygge noget overstatligt, hvor man skubber unødvendige ting væk. Der er ting, som jeg sagde til starten i den her udsendelse, at dem er vi nødt til at lave sammen med andre lande. Men der er rigtig, rigtig mange ting i det daglige, som rent faktisk bør besluttes af borgerne selv, eller byrådene, eller Folketinget. Og derfor vil jeg sige, socialisme for mig i Europa, det vil være et stærkt
samarbejde mellem nogle superdemokratiske nationalstater og med et veludviklet lokaldemokrati helt ned på arbejdspladsen og i den lokale område, man bor i, og også i den lokale kommune, man bor i. Kan vi meldes ud af EU, og hvad har det af konsekvenser for Danmark? Er der en af jer, der spørger? Ja, vi kan melde os ud. Det vil i første omgang have nogle konsekvenser i det, vi så skal overveje, hvad er alternativet. For vi kan jo ikke bare sige, ligesom nogen i Dansk Folkeparti siger, så lukker vi bare om os selv. Det kan jeg i hvert fald ikke forestille mig. Jeg tror, at det er meget, meget vigtigt, at vi prøver at diskutere alternativerne grundigt, og så folk er trygge ved, at vi finder løsninger. Norge har levet siden 72 uden for EU. Ja, længere, men der tog de stillingen, ligesom Danmark gjorde, og de stemte nej, og vi stemte ja. Og de har jo lavet nogle aftaler med EU og med andre lande, om hvordan man handler, hvordan man rejser imellem hinandens lande, hvordan uddannelsessøgende kan være i hinandens lande osv. Og der tror jeg på, at hvis vi får snakket det grundigt igennem, så vil danskerne også sige, jamen det lyder da fornuftigt. Nu hvor briterne prøver, ja, der er det lidt sværere, fordi det er første gang, at et land forlader EU, og det ser ud til at være kompliceret, for der er ikke nogen regler om, hvordan det foregår. Jeg tror, at når briterne har fundet deres løsning, så vil EU besinde sig og tænke grundigt over, ja, det er måske fornuftigt nok, at vi har nogle regler og nogle betingelser for, hvad der skal ske, når man skal melde sig ud, fordi det her forløb har ikke været særlig kønt, og det har gjort mange utrygge, sikkert også i Storbritannien. Det er i hvert fald sådan, at i Danmark, der er der mange, der bliver nervøse over at se på det, og siger, nej, vi kunne ikke tænke os, og at Danmark melder sig ud af EU. Det viser målinger, der før, der var der 50-50, om danskerne ville blive i EU eller ud af EU, og nu er der et pænt flertal for, at man skal blive i EU, efter at briterne har tumlet med deres udmeldelse. Er Danmark overhovedet økonomisk robust nok til at melde os ud af EU? Ja, det er vi bestemt. Og jeg tror ikke, vi vil tage penge på at melde os ud af EU. I øjeblikket, der får det danske landbrug støtte fra EU. Det er rigtigt nok. Men det er en støtte, som ingen landmand egentlig synes om. For det ligner jo det gamle sovjetiske planøkonomiske system. Og det er der ikke ret mange bønder, der har lyst til. De vil hellere på et frit marked sælge deres varer. Og det tror jeg også, at varerne har en så stor en kvalitet, at de sagtens skal klare sig på det internationale marked. Udover det, så vil det blive meget mere frit at være bonde og selv bestemme over tingene, i stedet for at skulle indordne sig under de regler, der gælder. Og jeg tror også, at vores industri og vores arbejdsmarked rent faktisk er et godt og robust arbejdsmarked. Vi er jo et af verdens fem rigeste lande, så hvorfor skulle det ikke kunne lade sig gøre? Jeg tænker hele tiden, nu nævner jeg det en gang til, på Norge, som jo har klaret sig super godt. De har også haft olie og gas i Nordsøen, men derfor har de alligevel også i alle de andre spørgsmål klaret sig rigtig, rigtig godt. Og jeg tror, at Danmark vil klare sig mindst lige så godt som Norge uden for EU. Skal vi gå ud af de konventioner, EU har pålagt os? Ja, for mig kommer det an på en forhandling. Og der vil jeg gerne diskutere det med danskerne, inden vi tager stilling til hver enkelt af de bindinger, der er til EU. Hvis vi melder os ud, så er vi i princippet løs fra det system. Men det kunne jo være ting, som vi synes, det er nok en fordel at være med i. For eksempel har vi jo lige haft en stor diskussion om retsforbehold, og hvor det kom til at handle om Europol, altså det politisamarbejde, der er på tværs af grænserne. Der sagde vi fra Enhedslisten, at det var et godt samarbejde, og vi vil gerne være tilsluttet, men vi vil ikke være underlagt. Og det vil sige, at det skulle være vores betingelse for at fortsætte. Det lykkedes at få en aftale. Vi har en rigtig god aftale, hvor vi kan trække på den viden, der er om grænseoverskridende kriminalitet og andre ting. Og hvor vi dermed stadigvæk kan passe lige så godt på vores grænser. Sådan en aftale er vi også nødt til at lave, når vi træder ud af EU. Og hvorfor skulle EU ikke have brug for det? Fordi at der er jo en gensidig interesse for, at der er en vis kontrol med, hvem der krydser grænserne, især
den grænseoverskridende kriminalitet, den er vi nødt til at prøve at hjælpe hinanden med at bekæmpe. Jakob, han spørger, om jeg kort kan forklare, hvad EU er. Det er ikke nemt kort, men jeg vil sige, det startede jo med en handelsaftale, som så langsomt har bygget sig op til at være noget, der ligner en statsdannelse, uden dog at have noget særligt stort demokrati. Det, der mangler, det er hele den sociale dimension. Den sociale dimension, altså hensyn til menneskene. Hele den dimension, der siger hensyn til menneskerettigheder, hensyn til arbejdsmarkedet. Det er ikke fulgt med. Det har altid været, at punkt 1 er den fri bevægelighed for kapital, varer, tjenesteydelser og arbejdskraft. De fire principper, dem må man ikke bryde, hvis man vil lave noget i EU. Og da vi lavede det indre marked, der fik vi så mere fri bevægelighed i EU, men vi glemte en ting, eller det glemte EU, nemlig at når der kommer arbejdskraft fra andre lande, der for eksempel er vant til at få 20 eller 30 kroner i timen til Danmark, ja, så opstår der jo en kritisk situation. Og der har vi ikke aftalt, hvad der så skulle ske. Skal de følge danske overenskomster, eller skal de følge hjemlandets overenskomster? Og det betyder, at fagforeninger i Danmark for eksempel de sidste 15 år har haft meget, meget store problemer med udenlandsk arbejdskraft, der underbyder dansk arbejdskraft. Det er det, vi kalder social dumping. Det er et problem, som EU slet ikke har taget stilling til, og det er der, hvor jeg synes, der burde det have været vendt på hovedet. Det kunne være løst ved, at vi har haft en social protokol, hvor arbejderrettigheder har forrang, og hvor der altid har været sådan, at alle arbejdere selvfølgelig skulle arbejde under den overenskomst, der var i det land, hvor man nu arbejdede. Det fik vi ikke lavet, og hvis vi skal have lavet det om, så skal vi have lavet grundlæggende om på EU, og så skal alle landene sandsynligvis være enige, før at vi kan få sådan en ordning. Så står der, hvem vil du arbejde sammen med i parlamentet, hvis du bliver valgt? Jeg vil arbejde sammen med den gruppering, det her GUE, NGL, som Folkebevægelsen har arbejdet sammen med i rigtig mange år. Det er venstreorienterede og kritiske kræfter fra hele Europa, som også er valgt ind i Folketinget, og som har det til fælles, at de er kritiske over for EU's udvikling, de er kritiske over for, at man tager magten væk fra landene. Nogle af organisationerne, der er tilsluttet GUE og NGL, vil gerne ud af EU, og andre de er EU-kritiske, men vil blive i EU. Det har vist sig at være et rigtig, rigtig godt samarbejde. Det er et åbent samarbejde. Det betyder, at hvis man ikke er enige om nogle konkrete spørgsmål, så stemmer man ikke sammen, så stemmer man efter sin overbevisning. Men ellers så bruger man de fordele, der er i EU ved at være i en gruppe, nemlig at man kan have fælles sekretariat, fælles analyse, enheder og den slags ting, som jo er en fordel for alle i en sammenhæng, hvor man er kritisk over for EU. Kommer du til at sige nej til blyantspengene? Nej, det gør jeg ikke. Vi har det princip, at de penge, som EU betaler ud, ja, dem bruger vi til at yde EU endnu mere modstand. Men vi gør det ikke på den lukkede måde. For eksempel Rina Ronja Kari, som i øjeblikket sidder i EU-parlamentet, hun vil rundt på valgkampen og rundt på møderne i landet nu her op til maj, afstemningen eller valget, der vil hun have en mappe under armen, hvor alle hendes regnskaber er i, og hvor alle danskere, der har lyst til at se regnskabet over hendes blyantpenge og andre penge, som EU-parlamentarikere får fra EU-systemet. Det kan man tjekke og kigge efter og blære bilagene igennem og finde ud af, hvordan de er brugt. Vi synes nemlig, at der skal være meget mere åbenhed om pengestrømmene i EU. Det er et meget lukket system, og der er rigtig mange parlamentarikere, som nægter at fortælle, hvad de har brugt pengene til. Og der vil jeg da gerne opfordre alle, uanset om I er enige med Folkebevægelsen mod EU, eller I stemmer på et andet parti, forlang at få at vide, hvad parlamentarikerne har brugt deres penge til, forlang at få at vide, hvor mange penge de har fået, forlang at få at vide, om de også får penge fra støtter eller virksomheder, fordi der sker jo en masse lobbyaktiviteter i EU, hvor virksomheder betaler til parlamentarikere, og det er vigtigt, at det kommer frem i lyset.
Det er ikke et spørgsmål, som alle vil blive ligeglade ved, men det synes jeg, at vælgerne har ret til at stille i valgkampen, sådan at der er klarhed om pengestrømmene i EU, inden at I sætter jeres kryds. Hvis du bliver vendt ind i folkevæsen, fortsætter du så med at betale partiskat til Enhedslisten? Nej, det gør jeg ikke. Vi har det princip, at vi betaler partiskat til den organisation, vi repræsenterer. Og i det tilfælde, der vil pengene gå til folkebevægelsen selvfølgelig. Fordi det er folkebevægelsen, der sørger for, at organisationen fungerer. Der sørger for, at jeg har et bagland, nemlig folkebevægelsens landsledelse. Og det betyder, at pengene tilhører jo folkebevægelsen. Men der bliver også betalt partiskat. Endda en meget pæn partiskat, fordi det er en meget god indtægt, man har, når man arbejder i EU-parlamentet. Folkevæsenet har det princip, at en parlamentariker ikke kan få højere løn end et folketingsmedlem i Danmark. Så der er en pæn sum penge, som ryger til folkevæsenet mod EU, og som bliver brugt til at styrke EU-modstanden for hjemme i Danmark. Vil du bosætte dig i Bryssel, spørger en person. Jeg er nødt til at bo dernede, nogle af dagene, men jeg vil være hjemme så meget som overhovedet muligt, fordi det her hjemme i Danmark, debatten skal foregå, og kontakten til vælgerne, dem af jer, der stemmer på os, den skal være. Men arbejdet skal jo passes dernede, og vi har det sådan, at vi selvfølgelig følger, hvad der sker i EU. Vi får oplysninger hjem, vi kræver analyser, vi kræver indsigt. Alt det arbejde, det foregår i Bruxelles. Og der har vi nogle medarbejdere, som arbejder og hjælper parlamentarikerne. Og hjemme i Danmark, der har vi også nogle medarbejdere, så vi har delt medarbejderne mellem Danmark og EU, så vi arbejder begge steder. Og det vil sige, at jeg kommer til at rejse noget frem og tilbage imellem Bruxelles og imellem Danmark. Går du ind for en samlet Europa her? Nej, det kan I tro, jeg ikke gør. Jeg er modstander af en europæisk militær konstruktion. Det er derfor, jeg har anbefalet, at vi skal bevare forsvarsforbeholdet. Danmark er uden for det militære samarbejde i EU, og det skal vi blive ved med. Vi skal ikke knytte os til en statsopbygning, hvor der også er en hær. Det vil være katastrofalt, hvis EU skulle udvikle sig til at have en fælles hær. Martin, du spørger, hvad er forskellen på folkebevægelsen mod EU og Enhedslistens EU-politik? Den kan jeg sige, den er ikke ret stor. Folkebevægelsen har den fordel, at vi kun koncentrerer os om EU-modstanden, og at vi bygger på det danske velfærdssamfunds og demokratiets principper, og at vi vil have tingene tilbage til Danmark og vil ud af EU. Mens vi er i EU, der stemmer vi inden for den ramme, og det vil sige, at vi også nogle gange stemmer ja til nogle ting dernede. Det samme vil Enhedslisten sandsynligvis gøre. Enhedslisten er ved at lave et valgprogram, som ikke er færdigt endnu, så det er ikke helt klart, hvor det ender hen, men du kan gå ind på Folkebevægelsens hjemmeside og se, hvorfor en politik vi vil føre, og så kan du sammenligne, når nu Enhedslisten om en måned eller to får deres egen valgprogram, som du kan så læse. Vi har også det, vi kalder et principprogram om EU i Enhedslisten, og det ligner meget holdningerne i Folkebevægelsen, og derfor er der meget, meget lidt forskel på de to organisationers holdninger til EU. Det er også derfor, at vi kunne lave et valgtekniske samarbejde, så vi ikke spilder stemmerne. Ellen, du spørger om mindre EU og mere magt til Folketinget, sagde du engang. Virker nærhedsprincippet ikke mod EU-regler? Altså nærhedsprincippet skulle virke sådan, at det, der er unødvendigt at tage stilling til EU, men mere fornuftigt at tage stilling til i de lokale lande, det bør EU holde sig fra. Men det sker jo ikke. EU blander sig i flere og flere ting, og når jeg sidder i Folketinget, så er der op mod 60% af den lovgivning, som vi vedtager der har EU været indover.
Alene sådan noget som en finanslov, der blander sig EU sig, før vi får lov til at stemme om finansloven i Danmark, for at se, om den overholder EU's finansielle regler. Det synes jeg er ganske udemokratisk, for det skal EU ikke blande sig i, hvordan vi laver en finanslov i Danmark. Og det betyder, at EU er med til at begrænse vores demokrati på områder, hvor det ikke er nødvendigt. Og derfor, nærhedsprincippet, det fungerer ikke, som det var tiltænkt. Og det burde der strammes meget, meget mere op på. Og det er jo en af grundene til, at der skal være kritiske folk i EU-parlamentet, som kan sige, hey, stop, det her det er det meningsløse, at EU blander sig i. Det må de enkelte lande selv finde ud af. Så bliver der spurgt, hvordan fungerer overgangen fra Folketinget til Europaparlamentet? Er det fra dag til dag? Ja, kort tid efter, at valget i maj er færdigt, ja, så starter man nede i EU-parlamentet, og så slutter jeg samtidig med i Folketinget, hvis jeg bliver valgt til parlamentet. Så det er en meget, meget nem og ukompliceret overgang. Så er der selvfølgelig en læreperiode, hvor jeg er nødt til at prøve at få sat mig ind i tingene. Men jeg har igennem årene besøgt EU-parlamentet mange gange, talt mange gange med vores forskellige parlamentarikere, som har været valgt dernede. Og det vil sige, at jeg tror, med de dygtige folk, vi har dernede, så vil overgangen blive let og kniningsløs. Det næste spørgsmål er, du sagde, at Danmark er verdens femte rigeste land. Kan du fortælle, hvor du har det fra? Ja, det er fordi, vi får jo oversigter over, hvor rige landene er per indbygger. Og derfor ved jeg, at blandt andet Danmark, Norge og Sverige er nogle af de rigeste lande i verden. Det kan man slå op på hjemmesiden, eller Facebook, eller søge det på internettet. Og det vil være muligt at finde de oplysninger. De er tilgængelige, og de bliver lavet af internationale organisationer, sådan at man kan stole på, at det er sammenlignelige tal, man bruger. Hvad er blyantspenge? Ja, det er et skattefrit beløb, som alle parlamentarikere modtager til blandt andet at købe blyanter og kontorgrej. Og de bliver udbetalt, uanset om du bruger dem eller ej, og der er ingen regnskabsmæssig kontrol, om du nu også bruger dem til det, du burde bruge dem til. Og det betyder, at den enkelte parlamentariker kan i princippet stoppe pengene ned i lommen, og så sige, jamen fint, jeg har siger pænt tak for blyantspengene, og så er de skattefri. Og det er det, vi har lavet om på, sådan at det er Folkebevægelsen, der bestemmer, hvad de penge skal bruges til. Lone, du spørger, om jeg kan slippe politik, for eksempel, om jeg har en fritidshobby, eller hvorfor en bog, du sidst har læst, og om jeg kan anbefale den. Jeg har et par fritidshobbyer. Jeg kører motorcykel, jeg har en gammel Nimbus med sidevogn. Jeg har en kolonihave, hvor jeg elsker at være og rode lidt i jorden, og gå og hygge mig sammen med min familie. Og i øjeblikket er jeg ved at læse Jan Guillous serie, Det store århundrede. Det sidste bind er enormt spændende, for det handler om 70'ernes Sverige, hvor efterretningstjenesten, de overvågede og infiltrerede venstrefløjsorganisationer og for eksempel solidaritetsorganisationer, solidaritet med Palæstina osv. Og det er tæt på min egen tid, så der kan jeg jo genkende nogle af tingene. Det er en roman, og det er bind 8 eller 9 i den romanserie, det her Det store århundrede. Og den hedder Den, der knuser drømme, sover aldrig. Enormt spændende bog. Jeg kan varmt anbefale Jan Guillous serie, som altså er, den ender med at blive 10 romaner, som hænger som meget, meget spændende og meget god læsning, når man skal koble fra. Og så er der en, der spørger, i stedet for EU, skal vi så ikke have Kalmarunionen tilbage? Jeg vil sige, at i Folketinget der sidder jeg i Nordisk Råd, og jeg synes, det er et rigtig, rigtig godt samarbejde, fordi det viser, hvordan lande kan arbejde sammen på tværs af grænser, uden at skal have et kæmpe bureaukrati og en topstyring.
Der sidder lige omkring 90 parlamentarikere fra alle landene, og vi beslutter ofte nogle ting, som vi anbefaler ministeren i de enkelte lande. Når vi så har besluttet noget, så skal ministerne tage hjem i landet og finde ud af, om de kan beslutte det, sådan at det gælder i deres land. Og så får vi svar tilbage, om det kan lade sig gøre at lave en ny ordning. Det er en af grundene til, at vi i hvert fald indtil Danmark besluttede, der skulle være grænsekontrol med flygtninge, har haft en pasunion. Det betyder, at vi frit kan rejse imellem de nordiske lande. Det betyder, at vi frit kan tage arbejde i hinandens lande, uddanne os i hinandens lande. Det betyder også, at vi har en række gode sociale aftaler, som kan flyttes med fra land til land. Det er det system, som er et rigtig godt system, som gavner alle borgerne i Norden. Det er bygget op langsomt og demokratisk, uden at tvinge andre lande til at skulle følge de regler. Det synes jeg er en rigtig god måde at have international solidaritet på mellem landene. Hvordan har jeg det med, at nogle af de nationalistiske partier i Europa har samme mål som folkevægelsen mod EU? Ja, det kan jeg jo ikke gøre så meget ved. Jeg kan bare understrege, at jeg er internationalist, og jeg vil gerne have internationalt samarbejde og stærk europæisk samarbejde, fordi jeg tror på, at det er den måde, landene klarer sig bedst på. Jeg vil bare ikke have, at et land eller et system dominerer andre lande. Det skal være ligeværdigt samarbejde. Nationalisterne, de vil have et system, hvor vi er os selv nok, og hvor vi ikke vil samarbejde så meget med andre. Jeg plejer at sige, at nationalt sindede mennesker, som gerne vil have et fædreland, de synes, at vi danskere er lige så gode som de andre, altså vores naboer. Nationalisten eller din nationale højre parti, altså nationalistiske højre parti, de siger, vi danskere, vi er bedre end de andre, og vi har ikke så meget lyst til at arbejde sammen med andre. Det er den afgørende forskel. Det er holdningen til andre mennesker, der skiller os og de nationalistiske partier. Jeg synes, det er en grim udvikling der i Europa i øjeblikket, med at højre nationalistiske partier, som giver mig nogle grimme mindelser omkring Hitler-tiden i Tyskland, når de går på gaden, og hvor de er ganske uforsonlige over for anderledes tænkende eller mennesker med anderledes hudfarve. Og den tendens, som jo er en udemokratisk tendens, den skal vi bekæmpe. Og den har vi ikke brug for i det fremtidige Europa. Hvis Danmark er verdens femte rigeste land, hvorfor så melde sig ud af EU? Er nummer 5 ikke godt nok? Jo, det er ganske udmærket, og det er heller ikke specielt af økonomiske grunde, at jeg synes, vi skal melde os ud. Det er først og fremmest af demokratiske grunde, fordi at jeg vil gerne have, at vi i Danmark, hvis vi vil lave klimaaftaler bedre end dem EU bestemmer, hvis vi vil lave aftaler omkring arbejdsmarkedet, eller sociale aftaler, så skal vi have ret til det. Og der lægger EU ofte begrænsninger, fordi de siger hertil og ikke længere. Og der vil jeg gerne have et system, hvor det enkelte land kan gå lige så langt, som man nu vil, når man spørger borgerne. Men jeg vil gerne benytte lejligheden til at sige tak for alle de gode spørgsmål. Og jeg glæder mig til at møde nogle af jer, når vi skal i valgkamp nu her til maj. Tak for i aften. Thank you.